Så skal der laves panam. Til at starte med skal vi lige kigge på ingredienserne. Hvad er det vigtigste for en panam? Det vigtigste for en panam er selvfølgelig en curry paste. Panam curry paste. Og den her er god, fordi den kommer fra Kok brand. Det kan man aldrig glemme. Pig brand eller hane brand. Det er nok det sidste. Derudover skal man bruge lidt kylling. Der kan man bruge lidt inderfilet. Det er sådan set meget godt. Så skal man bruge gulerødder. Så skal man bruge noget kokosmælk. Så skal man bruge en god stærk chili, en lime, noget ris. Så skal man bruge lidt olie til at stege i, sesame oil hedder det. Og så skal man bruge lidt koriander. Det ligner basilikum, men det er koriander, siger vi. Og så endelig den her ret vigtige fish sauce. Der kan man få forskellige, men den her er faktisk meget god og billig, som du kan se. Ris er nemt at lave. Jeg bruger altid basmati-ris. Man kan også godt bruge noget, der hedder jasmin-ris. Hæld det op. Kom det ned i gryden. Og så skyller man det lige lidt. Hælder man lidt vand i. Så skærer man lige sådan der. Du kan se, så kommer der lidt. Så bliver vandet lidt mere uklart. Altså fra lidt af gangen, uden at hælde risene med ud. Det er den sidste gang her. Jeg plejer at skylle 3 gange, eller 4 gange. Produkten er, at når man skyller risene, så skal vandet til sidst ikke være så uklart. Er det faktisk ikke så uklart, som det var i starten. Jo, nu er der ris ned til cirka en halv finger. Så hælder vi lige så meget vand, som der er ris. Så nu er risen cirka op på halvdelen af fingeren, og resten af den hele finger er vand. Sådan halvt om halvt. Over på kogebladen med det. Og gerne lige sætte låg på. Og så skal man stå her og vente, til vandet begynder at koge. Man kan godt, man skal bare være klar på, lige så snart vandet koger, så skal man skrue ned. Så det venter vi lige på. Så koger risene. Så skruer jeg ned på det laveste blus. 1. Og der er låg på, og så skal det stå sådan her i 8 minutter. 8 minutter. Så jeg sætter uret på. 8 minutter. Sådan. Risene koger, så kan jeg jo lige skrælle et par gulerødder til min panam. Skrælle. Nu vil jeg så lige snitte dem i pæne større. Så er lige snittet. Så kan jeg også lige snitte min chili her. Lad os komme i gang med at snitte den. Sådan. Så tager vi kyllingen nu. Nu er det som sagt, jeg har brugt noget, der hedder inderfilet. Men den snitter jeg altid op på sin egen spækbræt og med en ren kniv. Husk altid at holde kyllingen adskilt fra grøntsagerne. Så lad os lige snitte den i nogle pæne mundrette stykker. Så fik jeg snittet kyllingen i pæne mundrette stykker. Hov! Nu siger uret, at der er gået 8 minutter. Og du kan se, at vandet er væk. Så slukker jeg selvfølgelig for varmen. Slukker for uret. Og hvad var det nu? Hov, nu skal de stå 8 minutter minimum til, uden at man tager låget af, og bare stå på det blus. Altså uden at der er låg, uden at der er varme på eller noget, så står det bare der 8 minutter igen. Minimum, det må gerne stå der længere tid. Så vi sætter lige ud til 10 minutter. Så skal vi til at lave selve panamen. Jeg varmer lige en pande op. Her bruger jeg min wok. Og så er det, at vi skal bruge min olie her. Sesamolie, det er jo den, der giver god smag til maden. Så der hælder jeg lidt sesamolie op på panden. Lige giver det lidt varme. Sådan der. Det er lige varm. Så tager jeg min panang, og det kommer i sådan nogle poser her. Der er lige klippet et lille hjørne af, så man kan presse en pølse ud på panden. Presser vi en god pølse ud. Sådan der. Det er måske lidt ulækkert, men fuck det. Den er rød. Nu ligger det lige der og varmer lidt op. Jeg kan næsten høre det syde. Og det så har lige fået 2 minutter, så kører kyllingen på. Kører kyllingen på nu. Nu har det lige stået og simret lidt. Så skal det bare lige brunes lidt. Lige vente, så det lige bliver lidt, lige får lidt farve. Så tager jeg lige sådan en kokosmælk her. Ups. Åbner den. Og hælder ud over. Sådan. Og rører selvfølgelig lige lidt rundt.
Nu har jeg skruet lidt ned, og så tager jeg mine gulerødder, dem der er jeg bare, og hælder med ned til kyllingen. Plus min chili, den kommer også derned. Ned med det. Nu ligger det der. Og så skal det lige røres lidt rundt, ikke? Så chili og gulerod og det hele fordeler sig fint. Og nu synes jeg måske, der er lige lidt for lidt kokosmælk i. Så det kunne godt være, at jeg fyrede en til kokosmælk i. Det tror jeg lige, jeg gør. Og nu står det og koger, eller hvad skal jeg sige, bobler lige så stille. Og det skal stå sådan, så gulerødderne bliver møre. Og der kan altså godt gå lidt tid, så det er nok, hvad skal vi sige, en 12 minutter herfra. Men det vigtige er, at man lige skruer lidt ned, sådan, så det ikke buller koger, men bare lige sådan på en 3-4 stykker, tænker jeg. Når det her koger lige så fint, så efter en 4-5 minutter, så kommer jeg lige lidt sukker i. Bare lige sådan, strøger jeg lige lidt sukker i. Ikke for meget, men sådan 2-3 fingre størrelse der. Og blander det op i saucen. Og lader det lige stå. Ja, den resterende tid, ikke? Den skal nok stå en 5-6 minutter endnu. Se, nu er den faktisk tyknet lidt. Nu er der vel en 2 minutter tilbage, eller 4 minutter, eller noget den siger. Nu tager jeg så min fish sauce. Det er den, jeg bruger som salt. Jeg kommer ikke salt i den her. Jeg bruger fish saucen. Det er den tang måde at bruge salt på. Og der bruger jeg altså det, der svarer til 2 spiskefulde. Det skal man ikke være nærig med. Det stinker, men det gør altså noget rigtig godt for retten. Rører rundt den sidste gang. Og så får du lige 2 minutter til. Det simrer. Skærer lige lidt lime. Jeg har også lige taget lidt koriander, siger vi der. Og så skal jeg bare have min ris. Den er jo færdig nu. Den har stået minimum 8 minutter. Altså serverer det op. Og den der derop. Og så anrette derovre. 2 minutes later. Færdig smuk af. Tak for kaffe. Panang med ris, gulerødder, lime, basilikum og lige en lille chili til Christian. Velbekomme.